Hej. Hej, ludersæk. Og så op med at kalde mig ludersæk. Jeg hedder Mor. Fuck dig, din luder. Mor eller Lena. Fuck, hold din kæft. Far kommer hjem med. Hej. Ludersæk. Hvad fanden, din forpulle ludersæk. Ruff, ruff, ruff. Vend dig om! Du lugter af sur pæk. Hvad taler du om fars pæk? Hvad taler du om fars pæk, hva'? Gå væk, din lille luderhund. Jeg skal have fisse på moren. Du lugter af øl. Du lugter altså af øl. Jeg gider ikke. Jeg pander dig ind, din ludersæk, mand. Jeg luft hunden. Ej, helt ærligt. Kom så, bølle. Kom, bølle. Hold kæft! Far! Far! Gå væk for helvede. Gå bøj dig over, din luder. Du lugter af øl. Hold kæft, jeg smadrer dig, din luder.